Det var en knæskade, der for snart rigtig mange år siden satte en stopper for Leif Rabecks fodboldkarriere i FC Thyregod. Siden da er det ikke blevet til så meget motion, men nu skal det være slut med at ligge på sofaen. Man skal lige have været igen, fordi nu har man ikke fået en motion så lang tid, men det er dejligt. Leif Rabeck var en af de rigtig mange borgere fra Thyregod og omegn, der da havde fundet idrætstøjet frem fra gemmerne for at deltage i projektet Idræt i dagtimerne. Jeg synes, det er et fremragende tilbud, man har lavet, men nu bliver der lavet mange gode tilbud her i Thyregodhallen. Det er rigtig fint, så det er også flot, der er så mange op. Det er Vejle Kommune, der står for initiativet. Formålet er at få fat på alle dem, der ligesom Leif er kommet lidt bagefter med det med motionen. Det, der adskiller os fra den traditionelle idrætskultur, det er, at det her det er meget frit, det er meget uforpligtende, det er en meget lavt deltagergebyr. Og så det helt afgørende, det er, at der er rigtig mange idrætstilbud på hylderne. 115 af de omkring 1200 borgere i Thyregod gik i dag i gang med alt lige fra tæppekørling til blød hockey. En ny succes er født i Thyregod, hvis Leif og de andre kommer igen næste gang. Nu er det første gang, du kommer i dag. Kommer du så næste fredag? Det gør jeg helt sikkert. Jeg bliver ved indtil det slutter i maj morgen. Helt sikkert. Jeg har været med i mange år i det her, og jeg har aldrig oplevet så mange i en by, der på Thyregods størrelse. Så det er helt fantastisk.